Charlie. Lille Charlie. Siger de lidt ding? Gør de. Godt. Peter? Peter? Fine fugl. Den fine fugl. Du er. Sæt op. Skal du sove lidt? Sådan. Du er ikke en kakadue for ingenting. Nej. Kakadue for ingenting. Åh. Oh. Ja. Ja. Du hul ind i øret der, altså du hul ind i hovedet. I dit øre. I dit øre. Ja, i dit øre. Ja.